Ja, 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 ja
Hernan come up. Hernan come up, look. They come for this. Yes, I love you. We have some chicken kill. Yeah, mit dem Shirt an jetzt. Moschino? Moschino, ja. Ja, ich komm. Hier wird es da dann eigentlich. Start ihn von mitten. Start ihn von mitten. Ja. Der fällt ihn auf. Niklas, du skal holde ind foran til knæhæsen. Nej, under knæhæsen. Der. Ja. Ja. Sådan, Niklas. Så var det hans Det er et tæt på hans bord. Klisme, hvad er der? Vi ser godt. Så skal der jo tjort. Det er ikke noget. Ja. Hvad er hans snakke? Hvad er hans snakke? Du må ikke have hans snakke. Du tjort. Tjort. Hvad er det? Ja, det er godt. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Det er Stil og roligt vride din hånd. Er det der står Niklas angriber? Det tror den er den... Niklas angriber igen. Det er ikke... det er tilfældigt, dem der starter hver runde. Nick. Nu er du klar? Kiste, kiste, kavle op, kavle op, husk den der med nu.
skal ikke gå nogen steder. Han er lige. Kom nu. Det er mur. Han går tilbage. Perfekt. Sæt den til. Sådan. Den skal sidde nu. Kom nu. Du må lige have en lille tjone. Du lever dig af med det der. Break! Go! Nej, mor ham. Skulder på måtten, og så begynder du at dreje. Opfører din krop samtidig. Kom nu. Arbejde. Nu skal du arbejde. Ik? Jeg skulle lige have. Hvad er det der? Jeg skal ikke have smalt. Drej, kom nu. Drej. Shit, man. En gang til. Jeppe starter med angreb. Nej, Jeppe angreb. Ja. Pussy get explosion. Hvad var det, som det er på din bicep. Lige først på din anden arm, på din bicep. Så.